For 13 drengeholdet i FS Holstebro er dødbolde en gang i ugen udskiftet med død løft. Hver tirsdag kan man nemlig finde drengene i det lokale CrossFit Center, hvor de gør sig klar til den kommende forårssæson. Og her er medicinbolde og kettlebells de eneste runde kugler, som drengene er i nærheden af. Er det sjovt det her, I er gang i? Ja, det synes jeg. Man får meget ud af det. Hvad tror du, I får ud af det? Jamen, vi er fysisk stærkere, og så kan vi også bruge det til at tage med i kamp. Men hvordan i alverden kan en fodboldklub finde på at smide 12-13-årige drenge ind i CrossFit Center? Jamen, det giver både sammenhold, og det giver også noget motorik, som de laver lige nu. Det giver noget fysisk, det giver en masse andet end at være på boldbanen. Der er der også en helt anden og helt lavpraktisk årsag til, at man har valgt at tænke alternativt. Men lige nu er vi bare 2.000 fodboldspillere i Holstebro by, og vi har en kunststofbane. Men jeg tror, selvom vi havde tre kunststofbaner, så tror jeg stadig, vi ville tænke alternativt her i vinteren. Drengene selv er ikke i tvivl om, at den ugentlige CrossFit-træning kan give et fysisk forspring på banen. Hvis man er forsvarsspiller, så kan man jo bruge sin fysik herudfra. Altså alle de øvelser, vi laver. Så I er bedre, når der skal lave skulderskub her til foråret? Ja, det skal vi nok også på hjørnet faktisk. Så tror jeg også, vi kommer noget højere op i hoppen. Jamen, vi træner jo låret, når vi laver squat, og så træner vi også nogle gange armene. Så tror jeg, vi kan komme ud med lidt mere fysik. Og... Kan du mærke, du er blevet bedre og stærkere, siden du er begyndt? Jeg kan mærke. Så tager det med i kampen. Er det fedt? Ja. Også CrossFit-træneren kan, måske ikke helt så overraskende, få øje på ideen om, at fodboldspillere bruger CrossFit som en del af træningen. Nu eksempelvis de her tre simple øvelser, som jeg har dem i gang med her, med at ro, der arbejder de rigtig meget. Det er 60% af deres ben, det er 30% af deres ryg, det er 10% af deres arme. Det passer meget godt til en fodboldspillers fysik. Man må ikke bruge armene så meget, men resten af kroppen skal være rigtig stabil og stærk i de her mand-mand-situationer. Det skal det også i deres core, derfor har vi nogle mavebøjer med, hvor vi ikke bruger deres hoftebøjer. Dem bruger de rigeligt i forvejen, når de laver deres sprint. Og så har vi en god, tung dødløftøvelse med, som er rigtig villig for at holde sammen på hele deres bevægeapparat. Instruktøren er vant til at piske bumstærke CrossFit-udøvere helt ud til kanten. Men han kan sagtens få øje på lighederne med fodboldspillere. Jeg synes, der er mange parametre, som begge parter er gode til. Blandt andet sådan noget som fight og vilje. Fordi hvis ikke du fighter og har viljen i en fodboldkamp, så kommer du heller ikke ret langt i den. Og det giver det samme i en CrossFit-situation, konkurrence eller træning. I FS Holstebro er der ingen tvivl hos sportschefen om, at andre klubber også kan få glæde af den alternative træning i ny og næ. Ja, helt sikkert. Jeg synes, vi skal nogle gange i fodboldverden tænke lidt alternativt. Jeg tror ikke, vi kun har svaret ude på træningsbanen med alle de træninger, vi bliver ved at putte i de unge mennesker. Jeg tror også, noget frafaldet ligger der, at vi er så ensidige. For fodbolddrengene har det været et hit at lave CrossFit. Men nogen erstatning for fodbolden, det er det nu ikke. Nej, det er sjovt nok at være herude, men det er stadig sjovt at være at spille fodbold.